at prøve, hvor man bare sådan kommer snegle langsomt frem. Hvis man ikke kører sådan der. Ej, hvor irriterende. Jamen, det bliver vi nødt til at gøre. Det er simpelthen været en idiot. Jeg har simpelthen glemt at reparere min truck. Åh, nu skal vi sove mega meget også. Jeg har simpelthen glemt at reparere min truck sidst. Og nu er det nøjagtigt det samme. Vi skal hen og sove. Nu sætter jeg altså en GPS herhen. Nøjagtigt det samme her. Vi skal hen og sove der. Ja, nu bliver det der, vi døser og alt muligt, og kører ind i alt muligt, og ødelægger trokken igen. Du må lige sætte GPS'en også, og det der fejl, se nu vender den rigtigt. Ja, lad os få super zoom på, så jeg ikke kører og drejer forkert to gange igen her. Men at vi får det der sort skærm igen, hvor vi kører ind i alt muligt. Og så får jeg skade igen, og så kan vi stoppe endnu en gang. For tredje gang kan vi stoppe. Traileren ude foran det der hotel og kører ud og henter den igen. Ja, så vi skal bruge tid på det. Sidst fik vi sort skærm 3-4 gange her. Ja, vi har også kørt op i hjørnet på den bygning her. Gør vi så ikke nu. Yes. Lad os få den trailer ind her. Sådan der. Så. Det er så bare anden gang, jeg er her, og det er der ikke noget at gøre noget ved. Nu gider jeg, er vi så meget forsinket af. Det kan vi se, når vi har taget færgen, kan vi jo se. Det kan godt være, at der er mega lang tid, ligesom der var 30 timer ekstra. Sidste land, det kan være, at der er det samme her. Ja, vi har sovet to ekstra gange nu, det er 18 timer. Og vi spiller. Ja, vi er lige sovet nu, og så kører vi ned nu. Og sover igen. Vende her. Gør vi bare det samme igen. Ja. Det var så møg og heldigt.
motoren skulle stå eller gå i stå. Nøjagtigt det samme sted, hvor vi gik i stå sidst. Op ad den bakke, der, det var der uheldigt. Men det er også min fejl, at simpelthen ikke fik repareret. Man tror ikke, der var nogen steder, så skulle vi have været tilbage her og repareret, inden vi kørte. Det skulle jeg så have gjort. Så inden vi kørte ned til færgen, skulle jeg have kørt tilbage her. Men det er jo lidt usandsynligt, da motoren lige går i stå der, og samler nok det samme sted. Men det gjorde den så. Jeg mener, jeg skulle have kørt hernede. Til højre her. Nu har jeg skadet min truck en gang til. Jeg er på. Det går rigtig godt nu her, hva'? Så lad os prøve igen for, ja, det må være tredje gang. Det kan simpelthen også være, at de har lavet om, sådan at man kører fast op ad den bakke her. Der er ikke nogen, der kan få lavet islag. Jeg tror nok, mange, der vil klage over hans senere. Men ved du, vi sætter bare sådan... vi sætter autopilot på her. 39. Ja, vi har en lille skade på trokken, 3%, men ikke nok til motoren går i stykker. Lad os prøve igen for tredje gang, om vi kan komme op her. Det var her, vi kørte fast, så...
man lykkes det bedst. Skal vi så bare ikke køre fast eller noget andet mærkeligt? Fordi så kommer vi altså tilbage til det der værksted igen. Lad os lige køre ned, der er sådan et raffinaderi, hvor jeg tror, det kører på den anden side af bugten. Så lad os da bare gøre det. Ja, lad os køre hernede, så er vi også været her. Siden jeg har været her, men der kan man lige køre sådan rundt som den bugt her. Ja, der er sådan noget olieraffinaderi derude. Så har vi færgen her. Så vi kommer nok ikke sådan lige tilbage til Island igen. Jo, der skulle nok være en tur til Reykjavik en anden gang. Derovre, og skal vi tilbage til færgen. Og vi har været på færgen sidste gang, hvor jeg kørte rundt. Jeg har faktisk været de fleste steder, lige undtagen rundt i byen. Det kan godt være, at vi lige kan tage en enkelt vej. Vi har været igennem byen på færgen i Thorshavn. Faktisk, vi skal vende rundt her et andet sted. Den vej, den har han ikke forlænget endnu. Vi skal vende rundt her, inden vi ikke kan. Ja, vi skulle simpelthen være drejet ned der.
love der. Det var nok, hvad man kom rundt om, men det skal jeg i hvert fald ikke prøve nu. Man kører den rundt her. Jeg kører rundt her en gang. Ja. Nu har Anton været her. Ud igen. Eller vend rundt her. Kom ud her. Det var så rigtigt husket af mig, at man kunne køre rundt her. Det var meget godt husket. Så er det ned til færgen. Ja, så har vi også været der en lille tur. Og jeg skal simpelthen have den færge der. Den lille vej til højre her, det er også en set days, det kan vi da også lige gøre. Har vi da simpelthen været... Men det kører vist ikke, ikke nogen lukket vej. Det kører ned her.
Det var så en lukket vej, den kører ned på havnen her. Og det kunne være, at vi er nødt til at prøve at vende her. Jeg tror faktisk godt, vi kan komme rundt her. Lad os komme ind til den færge. Nu har vi vist kørt nok rundt her. Nu har Anton været i hele byen her. På alle veje. Det må vi så se, om vi sådan kommer tilbage til Island i denne her serie her. Det vil jeg gerne. Det er en flot tur til Reykjavik. Ja, det bliver ikke sådan lige fordel. Jeg er sådan set på vej til Irland nu. Kører til Glasgow, og så hvis der ikke er nogen last i Irland, så kører vi bare tom til Irland. Så det var Island, og Island er mega stort. Der er lavet 2.000 km hele vejen rundt til Hirtshals. Vi skal til Thorshavn. Ja, vi kan lige se sådan status. Forlader øen her. Men vi har været rundt i hele byen her, lige undtagen vi har selvfølgelig ikke været inde på alle stederne. Og vi har været nede i denne her by her flere gange på det der værksted og har kørt. Her, vi kommer ned til den by her med havn, og vi har været op her til den gård. Men vi har ikke været hernede ved en færge til nød, og vi heller ikke. Det er en meget vanskelig vej. Det er ikke sikkert. Vi har heller ikke været oppe her ved Reykjavik. Og vi har heller ikke været hele vejen rundt. Vi var ikke helt ud den vej, og vi har ikke været rundt her. Og ja, den her kæmpe vej har vi ikke været på. Men at det er sådan en, man skal sove, jeg tror man skal køre uden last. Og vi har heller ikke været oppe af det her bjergpas. Men ellers var vi nede i det der Akrana. Og vi har ikke været op helt her. To byer her. Der ligger den by, Isafjordo, og den der. Har ikke været. Og der er lidt her, og så er der alt det her kæmpe. Har vi ikke. Men rigtig mange steder har vi været. Og vi skal til Thorshavn. Og der har vi været.